Velkommen til Clego Management. I denne video vil jeg fortælle lidt om fanerne i Clego. Du har oversigt, timeoversigt. Her kan du samlet se timerne for dine kunder og dine medarbejdere. Rengøringskalenderen. Her kan du se ugeplan eller månedsplan på dine medarbejdere eller kunder. Du kan også lave afvigelser. Kartotek, kundekartotek og medarbejderkartotek. Her indtastes informationer om kunder og medarbejdere. Anmodninger, ferie og fravær. Her indtaster du medarbejderens ferie, sygdom, fravær. Løn. I løn ligger alle de datafiler, du skal bruge til dine medarbejderes lønudbetaling. Beskedscenter. I beskedscenter kan du enten skrive eller modtage besked fra dine medarbejdere. I indstillinger har du alle dine faste oplysninger, som du skal bruge i systemet. Kontakt os. Her kan du kontakte os, hvis du har spørgsmål til Clego Management.